Hej, jeg vil gerne invitere dig med på kurset, som hedder Æstetisk Fortandsplast og Molarplast. Kurset er bygget op på den måde, at vi først teoretisk skal gennemgå alt omkring æstetisk fortandsplast, for at give dem, der deltager, en bedre mulighed for at vælge de rigtige farver, den rigtige kombination, og også forenkle teknikkerne en lille smule. Derefter skal vi gennemgå teoretisk alt omkring molarplast, igen kiler og matricebånd og gode kontaktpunkter og rigtig udformning, og rigtige bondingprocedurer osv. osv. Når vi har gjort det, så skal vi ind i hands-on-lokalet bagefter, og så er der planlagt nogle øvelser, hvor I skal lave nogle forskellige æstetiske fortandsøvelser på nogle modeller. Og der kommer I til både at lave unge tænder og gamle tænder, hvad det nu betyder både med hensyn til farvevalg, men også med hensyn til struktur i tænderne osv. Så der er lagt op til et kursus, hvor man får en masse med hjem rent klinisk, og får en lille update på, hvad der findes af materialer, og hvad der er det bedste at bruge, set med mine øjne i hvert fald, til både fortands- og kindtandsplads. Så jeg håber, vi ses. Indtil da, hej.